Så astmapunktet finder du mellem tå nummer 2 og tå nummer 3. Altså herinde i den her sådan et svømmehud, som sidder herinde, hvor du kan nuldre og massere lidt, hvis du synes, det er for svært at komme ind mellem de her to tær, fordi at din baby er for lille, så kan du også sagtens trykke lige her under